Ja, vi er tilbage med episode 2. Jeg har fået lavet en smule, ikke så meget. Det må jeg jo til at finde ud af. Jeg vil være en perfektionist, hvad det angår med det her mine halvøjser. Regner med at uploade party på 2 rimelig hurtigt. Regner med at lave en episode om dagen cirka. Så nok 2. Altså 1. Regner med op til 2 videoer om dagen. Nu bliver det nok for det meste det her. Indtil da vi får gjort noget. Indtil jeg får en der god computer og subscribers og alt det der. Eller sådan engelsk videos, for dem vil hellere vil se engelsk. Nå. Der. Og ja, en computer jeg gammel, han har blevet ældre, når jeg får flere penge og alt det der. Det er en Samsung notebook eller andet, jeg husker, den har mega fed. Efter min mening i hvert fald. Dårlig. Så har vi vores nye crib. Vi består det. Not funny. Okay. I get tired. Pitbull. When I just get tired. I get tired. I just get tired. I know it. Jeg synger garanteret røv til, så det er jeg ked af. Ja, hold lige. Det kan der bare ikke. Oj. Det kan bare ikke lines op bedre. Jeg kan godt lide den måde, der det hele hænger sammen på. Godt. Så måske så skal jeg lige lave en der. Og jeg har en, det ved jeg, men jeg skal lave en special en her. Som I kan se, så skal vi have alt det her ved bordene her. Så sætter vi det her foran. Så skal vi have det, jeg ved ikke om I hører min hund i baggrunden. Den er virkelig ude at lege i hvert fald. Og jeg laver meget gerne unboxing video. Vi har dem. Vi har 4 der. I just can't hide it. Og grunden til at det være, det er, for det på et tidspunkt, så er det græde lidt længere ud. Og så til at have electric furnish og bad box og alt det der. Men selv det er jeg ikke særlig god til endnu. Det skal jeg. Jeg vil sige, at jeg er ret ny til tech. Jeg har kun set pause igen for eller. Og jeg er tilbage. Nu har jeg fået lavet det, så går vi i gang. Det første man gør her. Ej. Undskyld. What the fuck?
Godt, så laver vi de 3 her. Så tager vi dig. De fleste af jer, der er vant til ticket, kender det nok. Bam! Project table. Just det der bare med sådan på anden der. Og som sagt, så ser det ud sådan her. Med crafting table. Bare med lille bænke til at putte ting ind. Sådan noget. Ja, jeg må helst med at finde mere kul egentlig. Så vi fakler, det mangler ikke så meget. Yes. For helvede da. Kan mine med det? Nej. Jamen det kan jeg allerede lave pickaxe. Hvad er det her? And I just can't hide it. Jeg har en kat, der skal få killinger. Jeg kan nok lave en video med min telefon. Som nok er Galaxy S2. Bare lige sådan, så jeg ved. Video, hvor jeg viser killinger, hvis der jeg gerne vil. Det skal I bare vise, så skal jeg nok lave det. Eller 13 selvfølgelig. Så vi skal i hvert fald have noget mere. Så er det. Okay. Det er en ting at sige til det. Det lyder som spil, man spiller. Lol. Har noget mere her. Det er i hvert fald godt, ellers har det været skrutte. Hvor er man, der kan tjene penge på YouTube? Der gør jeg allerede, men det er ikke så meget nu. Kan man tjene det. Der er der mere korns, det er sæbelt smukt. Nå. Jeg har lige brugt 60 controller til selv. Til interesseret. Ikke pakket endnu. Bare det pakket endnu. Så. Hvis det er prisen i hvert fald 100, 200, 250 cirka. Så det vil godt snakke om 150-200. Det vil jeg have noget i forhold til, at jeg skal ramme den. Høj. Også af den der vi får det. Det er gode. Den er allerede syg. And I just can't do it. Også så quadsene er åbenbart rigtig gode venner i dag. Nå, jeg tror også snart vi er slut. Oj. On rain. Eller hvad nu det hedder. Jeg får lavet en iron pick. Og jeg vil tilbage for at lave en iron pick for mit det sidste, så vil jeg vende tilbage. Og I må gerne lige sige, hvis det er i gammel her, jeg skal lade mig godt det der, jeg bare skal vise jer. Nå, jeg er tilbage som den lille trold, jeg nu er. Har jeg ment under undersøgning en smule, men jeg mener ikke så meget. Jeg har hugget lidt, som I kan se. Der regner med at lave en såkaldt hems med nogle tegn, jeg laver lige nu. Og jeg laver giveaways med koder til Minecraft. Se det, jeg spiller og lidt noget. Se om der er åben for det. Der er kun én Shapaya og en orange. Og så vi 2 iron over mere. Ja, se, vi kan begynde at lave en iron sne.